glædelig 3. december. Jeg håber, at I nød min video i går. Det er rimelig udfordrende at lave videoer hver dag. Jeg håber ikke, at de alle sammen bliver sådan for hurtige eller noget, men altså, I må også forstå, at jeg har heller ikke hele dagen til det hver dag. Altså for eksempel i går, det tager et godt stykke tid at redigere, når jeg kommer hjem, og jeg vil nemlig ikke have den ude for sent, og jeg filmede ligesom om morgenen, så det tager alligevel lidt tid. Men lad os bare komme i gang med den her video. Jeg udfordrede mig selv og lavede 5-minute makeup challenge, og det var rigtig, rigtig svært, men det var alligevel nemt nok, fordi min makeup er som sådan ikke så voldsom. Altså jeg kan sagtens have hverdag, hvor jeg ligesom ikke har så meget makeup på. Så for eksempel i dag havde jeg ikke øjenskyld på, og det gør jeg heller ikke her nu i min challenge. Men jeg har alle mine produkter liggende herude. Jeg overvejer lidt, om jeg skal åbne dem alle sammen på forhånd, men det ved jeg ikke om jeg snyd. Så jeg tror bare, jeg lader være med at åbne dem. Jeg er lidt bange for det her, fordi jeg ved ikke, om jeg kan nå det hele. Så min telefon er sat på 3 minutter og 1, 2, 3. Okay, den er i gang. Okay, jeg starter med min primer. Jeg ved ikke, om jeg kan forklare så meget. Fuck, jeg har et spejl herovre. Åh, gud. Ej, nej, nej. Okay, ja, godt. Ej, jeg gider simpelthen ikke til at låge på. Okay, foundation er nok det, der tager allerlængst tid. Ej, nej, nej, det var alt for meget. Nej. Okay, jeg tager bare resten på min hånd. Fuck! Hvorfor er det her så stressende? Jeg kunne også bare tage det stille og roligt og bare sådan... Okay. Undskyld, Beauty Blender. Fuck, jeg er næsten allerede... Undskyld sproget. Jeg har næsten allerede brugt... Jeg har næsten brugt 1 minut på det her. Det er jo intet. Okay, der er nogle ting, jeg bliver nødt til at... spring over, tror jeg. Okay, I aner ikke, hvor stressende det her er. Hvem mindre I selv har prøvet det. Hold da fast, mand. Okay, concealer. Concealer. Jeg gør det bare for min urenhed. Jeg overgår ikke at gøre det på nogen af de andre. Det kan jeg simpelthen ikke nå. Jeg ramte slet ikke ordentligt. Ej, det er slet ikke dækket. Det kan vi ikke have. Kom nu, concealer. Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se, hvor meget tid der er. Min mobil går ud. Okay, pudder. Fuck. Jeg har ikke noget at sætte pudder med. Jo, der. Jeg har noget i næsen. Okay, pudder. Pudder. Ej, min foundation ligger forfærdeligt. Ej. Okay. Øjenbryn. Okay. Tag det helt roligt. Nej. Det er jo helt forkert. Okay. Stress. Okay, det må være godt nok. Ja, okay, fint. Det er ikke godt nok, men... Okay, mascara. Ej, min foundation, det er jo forfærdeligt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nej, det er slemt. Jeg skal i hvert fald ikke have bronzer på. Prøv at se, den ligger helt vildt dårligt. Okay, jeg nåede ikke en skid. Nej, det var forfærdeligt. Okay. Lidt tatuet, det var det fucking dårligt til. Ej. Okay, det her, det er så resultatet. Klam foundation. Øjenbrynene er nok det eneste, der sådan fungerer. Ej. Okay, lad mig lige ordne det sidste øje, fordi det... Ej, hvor forfærdeligt. Ej, nej, nej. Hvordan kan man ikke nå mere? Det er utroligt.
Okay, der er meget stor forskel på 5 minutter og 3 minutter. Nu nåede jeg da også lige at få mascara på der. Det var da forfærdeligt. Okay, sammen, det er så, hvad man kan nå på 3 minutter. Ej, hvor forfærdeligt. Ej, min foundation ligger forfærdeligt. Okay, jeg stopper nu. Det var så det. Jeg skulle også have valgt den anden concealer, fordi ja, jeg synes faktisk ikke så godt om den anden concealer. Den dækker bare ikke specielt godt, men det var alt, jeg kunne nå. Det var da godt nok forfærdeligt. Jeg nåede ikke highlight, jeg nåede ikke noget solskinpuder. Jeg nåede ikke at glemme min mascara færdig, rent, altså ærligt talt. Jeg håber, I nåede til video. Det var meget hurtigt. Det var dog helt forfærdeligt, så dårlig jeg er. Jeg håber, I har en rigtig god dag. I morgen ved jeg ikke lige, hvorfor en video kommer ud, men torsdag kommer min Ask Ida ud, og den er på dansk, så i morgen kommer der en engelsk en, og jeg håber, I forstår det. Jeg er ked af alle jer, der sådan, eller alle, der er i hvert fald nogle stykker, der skriver, at I ikke gider abonnere mere, fordi det foregår på engelsk, og det er da meget ked af, men det bliver sådan, og der er en del mennesker, der kan forstå engelsk, og det er det, jeg tager mest hensyn til. Og så er det også fordi, at jeg lærte meget engelsk ved at se makeup videoer på YouTube. For dengang jeg begyndte at se det, der var der ikke andre danske YouTubere. Så det er altså en rigtig god idé, og det kan godt være, at man ikke forstår så meget i starten, men jeg lover jer til sidst, hvis man bliver ved med at se det, så vil man kunne forstå engelsk meget bedre. Men det var alt for mig i dag. Jeg håber, at I har en fortsat god 3. december. Jeg kan faktisk rigtig godt lide julekalenderen, der er tvillingerne og julemanden. Jeg synes, den er rigtig god, men jeg har også fortalt, at den fortsætter fra Ludvig og julemanden, så det er derfor spøgelserne med, for jeg var sådan lidt, er der virkelig spøgelser med igen? Sådan, ej. Men det er okay, jeg synes, det er en rimelig god julekalender, så det glæder jeg mig til i aften. Jeg håber, at I alle sammen har det rigtig godt, og vi ses. Hej hej!